Vand. Luft. Evig bevægelse. Et naturligt ekko. Vandet er som en melodi. Metropolis. Metropolis åbner op til himlen, til havnen og byen. Den blå farve griber helt ind i himlen og dybt ned i vandet. Som skallen på en blåmusling er Metropolis lys i tørvejr og mørk i regn. Natur og beton i balance. Huset bølger som vandet. Vandet, hvor skibet gynger i takt, overgiver sig til naturens rytme, hvor tanken og sindet kan flyde frit. Som et fyrtårn, højt, ensomt, og alligevel underligt hjemmeligt hviler Metropolis på Sluseholmen. Sluse. Det hollandske ord betyder lukke, men her er alt åbent, modtageligt for lys, for luft, i konstant nærkontakt med vandet, i balance mellem intimitet og intensitet, indbyder til udfoldelse og spadsereture langs vandet. Vandets lyde, farver og refleksioner åbner dine sanser, bryder stilheden. Stilheden. Altid med en fod i vandet.